den snart til angreb. Begynder den at hugge efter musen, og så kvæle den. Jo mere tæt på den går, så... Den er virkelig koncentreret i mus. Så svært. Hvorfor nej? Kommer det? Sådan. Det er bare så sådan, synes jeg. Det er bare sådan en podcast mus. Se, hvor meget den ligger. Det er så bare muser. Jeg muser bare. Ej. Godt, den ikke blev bitslammet. Den lever stadigvæk. Ej, det er så lidt at kvæle. Ej. Hvad er det sejt? Ja. Sådan er det altid, når vi skal fodre den. Så bider den. Tager hele sin hæle rundt om den. Ej, det ville nok gå rigtig ondt, hvis det var mig. Ej, du er jo heller ikke en mus nu. Prøv at tænke på det, det var.